Viden på vej, det er hands-on undervisning omkring evolution og den naturvidenskabelige metode. Og det er et tilbud til danske gymnasier fra Statens Naturhistoriske Museum, hvor vi kommer ud og besøger jeres gymnasium. Viden på vej, vi tager autentiske genstande med fra museet og fra museets samlinger. Og eleverne de får lov til at arbejde med de her genstande lidt på samme måde, som forskerne inde på museet vil arbejde med. Hvis du gerne vil have besøg af Viden på vej, så skal du bare skrive til vores e-mail. Og så husk at sætte dit telefonnummer på, sådan så vi kan ringe dig op og sammen aftale, hvordan vi kan tilrettelægge besøget hos jer. Hvis du gerne vil læse mere om Viden på vej, så se mere på vores hjemmeside her.